I Skolelederforeningen har vi udviklet et praksisnær kompetenceforløb, vi kalder Ord til Handling. Det er et netværk for mellemledere på tværs af kommuner. Ved at deltage i Ord til Handling, der får du mulighed for at reflektere, spare og videndele med andre kollegaer om din ledelsespraksis. Du får redskaber og metoder, som du kan bruge til selv at facilitere og drive netværk, men også som I kan bruge i egen organisation. Til det har vi udviklet materiale, som ser sådan her ud, og det kan du også finde på vores hjemmeside. Vi har gjort os gode erfaringer med Ord til Handling over de sidste 2 år, hvor vi har haft forløb på både på Fyn, i Trekantsområdet og i Vestjylland. Over de kommende år har vi heldigvis fået flere midler fra AP Møllerfonden til os at drive nogle forløb i andre kommuner. Jeg håber, at du har lyst til at være en del af Ord til Handling, og jeg ønsker jer rigtig god fornøjelse med at omsætte ord til handling.